Vi er alle forskellige, og det er fantastisk. Nogle forskelle er nemme at se. Højde, frisure, køn, øjenfarve og så videre. Nogle forskelle kan man ikke se. Vores livretter, bekymringer eller særlige evner. Interessant nok er måden, vi ser verden på, også forskellig. For eksempel, hvad ser du på denne tegning? De fleste ser en and, men nogle af jer ser måske en kanin. Begge dele er helt rigtige. Det er bare en triktegning, som viser, at alle hjerner virker forskelligt. Hjernen er din krops computer. Den virker forskelligt for os alle og styrer, hvordan du lærer. Og det er derfor, at vi er gode til forskellige ting. Hvordan du føler, hvilket gør, at vi alle føler forskelligt. Og hvordan du kommunikerer. Sommetider er hjernen forbundet på en sådan måde, at det påvirker sanserne og hvordan vi opfatter og læser situationer. Det kalder vi autisme. Mange folk har autisme, så du kender sikkert allerede en, som er autist. Og af den grund er det nyttigt at vide en smule mere om autisme. Den autistiske hjerne er anderledes sat sammen, og det gør, at personen sommetider er god til ting, vi finder svære, såsom matematik, at tegne eller spille musik. Det kan også være lige modsat, og ting, som vi har nemt ved, er utrolig svært for dem. Såsom at få nye venner. Sanserne sender konstant information til din hjerne om dine omgivelser og andre mennesker. Men når hjernen og sanserne snakker forbi hinanden, kan hjernen blive overvældet og forvirret, så det påvirker, hvordan de ser verden. Forestil dig selv gå ned ad denne vej. Sådan her vil en autistisk hjerne måske opleve samme gåtur. Skræmmende, ikke? Desværre er det sådan, at personen ikke altid kan sige, hvordan de har det. Så selvom der er kaos i deres hoved, ser de ok ud udefra. Ude af stand til at bede om hjælp. Vi finder alle sammen måder at slappe af på i ubehagelige situationer. Vi kigger måske væk, krydser armene, bider negle, dimser, bider os i læben osv. På samme måde udvikler autister metoder, der hjælper dem med at slappe af i stressede øjeblikke. Det kan måske se lidt mærkeligt ud, men det er bare deres måde at finde ro på. Når det sker, betyder det, at de er i en stresset situation. Den venlige ting at gøre, er ikke at gøre situationen endnu værre, ved for eksempel at blive sur, ignorere dem eller drille dem. Husk på, bare fordi en PlayStation ikke kan læse et Xbox-spil, betyder det ikke, at den er i stykker. Folk med autisme har brug for venner, som er villige til at lære dem at kende. Med god kommunikation og masser af tålmodighed bliver vi alle sammen bedre. Folk med autisme er ikke syge eller i stykker. Vi ser bare verden på en helt unik måde. Og med lidt støtte fra deres venner, bliver de måske endda i stand til at dele den anskuelse med os. Autisme kan få fantastiske ting til at ske.